Dygtig, kom. Dygtig, slalom. Dygtig. Ja, hvor er det god. Værsgo. Godt. Så. Kom, her. Hallo. Slalom. Ja. Slalom. Ja, fremad. Kom her. Ja, dygtig. Slalom. Fremad. Ja, der, kom. Ui. Dygtig, her. Dygtig. Slalom. Dygtig, sej tøse. Dygtig. Kom. Her, Karo. Her. Kom, slalom. Go. Ja. Fremad. Slalom. Kom. Dygtig. Slalom. Dygtig, fremad. Dygtig, kom. Fremad. Ui. Slalom. Dygtig, slalom. Fremad. Ui. Spring. Slalom. Dygtig. Ja, der var det sej. Slalom. Dygtig. Kom. Ja, slalom. Kom. Slalom. Karo, kom. Dygtig. Slalom. Fremad. Karo, kom. Slalom. Ja, hvor er det sej. Slalom. Dygtig. Ja, hvor er det sej. Super. Godt. Karo, her. Tusse. Juhu. Slalom. Fremad. Ui. Dygtig. Her. Her. Dygtig. Slalom. Ja, hvor er det god. Slalom. Ja. Fremad. Kom. Slalom. Juhu. Ja. Sej. Ja da. Slalom. Ja, slalom. Hey, ja, fremad. Kom. Slalom. Dygtig, fremad. Ja. Ud. Ja. Spring. Dygtig, slalom. Dygtig. Super. Ui. Dygtig. Ja, der var det sej. Du manglede en pind.